I begyndelsen af 1900-tallet var verden domineret af stormagterne i Europa og i USA. I Europa var der 6 stormagter. Der var Storbritannien og Frankrig som de største. Derudover var Italien, det østrig-ungarske rige, det russiske rige og Tyskland de øvrige supermagter. Efter Frankrigs nederlag i den fransk-tyske krig i 1870 gik det franske rige til grunde, og Tyskland blev samlet til det tyske kejserrige under Preussens ledelse. Dette betød, at magtfordelingen i Europa ændredes til fordel for tyskerne. Tysklands mål var at blive den største verdensmagt, og det skulle ske igennem erobringer på det europæiske fastland. I denne periode var der også stor kamp om kolonier rundt omkring i verden. For eksempel var der konflikter mellem Storbritannien og Frankrig på grund af kampen om koloniområder i Afrika. Desuden havde Storbritannien også konflikter med Rusland om indflydelse i de asiatiske lande. I kampen om magt og indflydelse spillede nationalismen en stor rolle. Hver stormagt havde en drøm om at sprede deres race for at sikre dens eksistens. De så især deres race som overlegen i forhold til andre racer, og de ville derfor erobre så meget land som muligt for at sprede den overlegne race til resten af verden. Den nationale stolthed, som de forskellige lande havde, undertrykte i nogle tilfælde dele af befolkningen, som for eksempel i det østrig-ungarske kejserkongerige, hvor mange slaviske racer var undertrykte, eksempelvis serbere og polakker. Serbien havde i en periode været en belastning for resten af Europa, især for det østrig-ungarske kejserkongerige, som de var underlagt efter det osmanniske riges nederlag på Balkan. Rusland støttede Serbien og andre slaviske folkefærd, der var underlagt det østrig-ungarske kejserkongerige, fordi Rusland selv var et slavisk folkefærd. Ændringen af denne magtfordeling på Balkan medførte, at der kom mange nationalstater, som havde minoriteter i andre nationalstater i området. Og det udløste krige, dels mellem Balkanstaterne og Osmannerriget, og dels mellem Balkanstaterne indbyrdes, da de alle gjorde krav på mere land, fordi de havde minoriteter på tværs af landegrænserne. Den 28. juni 1914 kom den østrig-ungarske ærkehertug Franz Ferdinand til Sarajevo for at lede militære manøvrer i nabobjergene. I Bosnien, som var under Østrig-Ungarns territorium på dette tidspunkt, levede et serbisk mindretal, og den 28. juni var for dette mindretal en meget speciel dag ved navn Vidovdan. Det er nemlig den dag, hvor det gamle serbiske kongerige blev erobret af tyrkerne. Det havde fremprovoket en krænkelse af den nationale stolthed, serberne bar på, så det førte til, at en oprørsgruppe ved navn Den Sorte Hånd, bestående af primært serbiske medlemmer, som befandt sig i og omkring Sarajevo, begik et attentat på Franz Ferdinand og hans hustru. Efter dette attentat stillede Østrig-Ungarn et ultimatum til Serbien. Dette ultimatum er dybt præget af at skulle stoppe al modstand og propaganda mod Østrig-Ungarn. Serbien er meget imødekommende mod disse krav, dog med enkelte undtagelser. Men desværre for Serbien var det ikke nok for Østrig-Ungarn. De erklærede krig mod serberne den 28. juli 1914. Rusland var i alliance med Serbien, hvilket betød, at Rusland erklærede krig mod Østrig-Ungarn. Tyskland var i alliance med Østrig-Ungarn, så de erklærede ikke Rusland, men Frankrig krig, da de vidste, at de ikke ville kunne vinde på en tofrontskrig. Tyskerne mente, at de kunne nå at gå igennem det neutrale Belgien, for så at gå ind syd og vest til Paris, før at Storbritannien, som var i alliance med Belgien, kunne nå at gøre noget ved det. Derefter ville de kunne nå at vende sig mod Rusland, inden de havde fået deres militær mobiliseret. Ud af de årsager, vi har beskrevet, har skud i Sarajevo. Vi har valgt kilderne Østrig-Ungarns ultimatum og Serbiens svar samt den tyske generalstabs vurdering.
Grunden til, at vi har valgt ultimatumet og svaret, at det er første som er så tæt på begivenhederne som muligt, og er skrevet kun 3 uger efter attentatet. Kilden er desuden konfidentiel og er en primær kilde, hvilket gør den perfekt til at belyse problemstillingen og landminen. Hvis Ungarns ultimatum er skrevet cirka 3 uger efter attentatet på den østrig-ungarske tronfølge Frans Ferdinand, afsenderne er Østrig-Ungarns regering og modtagerne er Serbiens regering. Denne konfidentielle kilde indeholder Østrig-Ungarns uopnævnelige krav til Serbien efter attentatet på Frans Ferdinand. Kravene var så kolossale, at teksten i dag fremstår som en indirekte krigserklæring mod Serbien. Da indledet landet kunne have levet 100% op til de stillede krav. For eksempel skulle Serbien afskedige enhver embedsmand eller officer, der havde talt dårligt om det østrig-ungarske styre, hvilket ville være det samme som et bede med afskedige hele deres officersdag, da stort set alle serber havde hadet til Østrig-Ungarn. Årsagen til at Østrig-Ungarn stillede disse krav var, at Serbien skulle overholde disse for at beholde det gode naboskab. Og selvom Serbien overholdte alle de krav, de kunne, og skrev til sidst i deres svar, at de opfordrede Østrig-Ungarn til at holde det på det verbale niveau, og ikke til våben, var Østrig-Ungarn dog så trætte af Serbiens korruption og deres propaganda mod det østrig-ungarske rige, at de på trods af det positive svar erklærede Serbien krig den 28. juli. Vi har valgt kilden, den tyske generalstabs vurdering, den omhandler tyskernes synspunkt på situationen i Balkan. Tyskerne var i denne periode i militær og økonomisk vækst, og udgjorde derfor en vigtig allieret fra Østrig-Ungarn. Kilden er skrevet den tyske generalstab og modtageren af den tyske rigsgrænse. Kilden er en konfidentiel kilde, den er et led i en korrespondance i den tyske regering. Kilden er konfidentiel, er den ideelt til at vise, hvad Tysklands øverstbefalende mente om situationen i Balkan. Der er i teksten en klar tendens til, at Serbien og deres allierede Rusland er skurkene, og det Østrig-Ungarn for alt i verden ville undgå Den tyske generalstab skriver i teksten, at de frygter for Ruslands oprustning, da Rusland er Østrig-Ungarn militært overlegen. Desuden oprustede Frankrig også på samme tidspunkt, hvilket den tyske generalstab ser som et tegn på, at Rusland og Frankrig planlægger en sammensværgelse mod den fremtidige europæiske kulturarv. Derfor vælger Tyskland selv at opruste og gå gennem Belgien for at paralysere Frankrig hurtigst Dog havde muligt. tyskerne glemt at tænke på, at Storbritannien var bundet af en aftale med Belgien, og at tyskerne efter at have betrådt belgisk grund også var i krig med Storbritannien. Med andre ord var skuddet i Sarajevo det, der fik bæret til at flyde over. Dog var det i første omgang en konflikt internt mellem Østrig-Ungarn og Serbien, men på grund af alliancerne udviklede det sig hurtigt til en massiv krig med mange involverede lande.